den danske kommissær og Freja med igen. Hun skal like alle mine film ude på YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 7.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. For det er også bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I også det. At Danmark kommer jo med et lille problem på et tidspunkt, hvor EU i øvrigt slås med problemer, store problemer omkring terror og den økonomiske krise er jo heller ikke overvundet. Det bliver måske ikke svært at passe Danmark ind i kalenderen. Og så er Rasmussen kommet igennem døren her fra Statsministeriet på vej ned til Venstre for at tale til. Lars Løkke Rasmussen, forskellige ting. I hvor høj grad er det her vikende bladere? Lars Løkke Rasmussen, du sagde, at det her det var et nej, men så alligevel forstået på den måde, at vælgerne de fortsat gerne vil have et nej. Sådan der. Sådan der. Så får vi lige med. Det var sådan, sådan hvis folk kaniner, gerne vil have Isabella Europa, hvorfor sagde de sig? Så får vi dem lige med. Det er ikke noget optimalt. Så kan I se, hvor søde de er.